Alle mennesker bør have adgang til rent drikkevand og ordentlige sanitære forhold. Uden rent drikkevand, så forsvinder eksistensgrundlaget for både mennesker og dyr. Hvis ikke der er toiletter eller lignende, som befolkningen kan bruge, så kan afføring ende på gader eller i floder og dermed komme til at udgøre en alvorlig sundhedsrisiko. Især ved oversvømmelser er der fare for forurening af drikkevand. Siden 1990 har yderligere 2 milliarder mennesker fået rimelige sanitære forhold, men en tredjedel af verdens befolkning har fortsat ikke adgang til toiletter eller latriner. Gode sanitære forhold, det er når der er et afgrænset toiletområde, hvor afføringen bliver samlet og bagefter fjernet via kloakker, septitanke eller kompostering. Rent drikkevand er livsnødvendigt for alle mennesker og dyr. Vi har brug for vand til at drikke, til madlavning og til vask. At skaffe vand til husholdningen kan være en tidskrævende opgave for især kvinder og børn. Hvis der er indlagt vand i hjemmet, så er der mere tid til at arbejde og til at gå i skole. I 2012 var der rent drikkevand hos 96% af verdens befolkning i byområder og 82% af befolkningen i landområder. Men blandt de allerfattigste i landområderne, så mangler over en tredjedel stadig fast tilførsel af rent vand. Vandtilførsel i landdistrikter omfatter rør og indlagt vand i huse eller etablering af offentlige vandhaner. Andre forbedringer, det kan være sikring af brønde, af kilder og regnvandsopsamling mod forurening og udtørring. I landsbyen Kasabo i Tanzania er situationen med hensyn til rent drikkevand blevet betydeligt sværere i de seneste par år. Og det er en stor og tidskrævende opgave at hente vandet. Upatikanaji wa maji ni mgumu sana. Yanatoka tu jioni kwa jioni, siku nyingine hayatoki, siku nyingine usiku. Saumu Isa er en af de kvinder, der hver dag fylder 10 spande for at få rent vand. Naamka saa 9 kuchota maji mpaka saa 10. Kulikuwa kuna maji mengi mpaka sasa hivi yalikuwa kwenye kituo hapo, tulikuwa tuna kituo tunachota na kituo hapo mbele, lakini kwa sasa hivi hamna. Sasa hivi ni vituo hapo mbele, siku hizi haifiki huko. If a woman spends maybe 2 hours just finding water or any other person, bear in mind that those 2 hours maybe could be used to carry out other economic activities. Men Saumu Isa er overbevist om, at Kasabos problemer med vandforsyningen kan løses. Labda kuchimba kisima. Sasa hivi hapa lakini hakuna jinsi ya kupata maji kutoka huko juu, labda kuchimba haya maboza. Ndio tutafaidi kupata maji.